Ser 900 sager. NemID, kun NemID. Det kan også være GeForce 8000 serie og 9000 serie. Den kan man så nærmest få. Nå, det tager jo lang tid at låne. Det skal låne. Alle de der reklamer skal låne ind og billeder og sådan noget. Se, der var bare 100 kroner. Så der er sådan en gammel et der. GeForce 500 serie kort for 100 kroner. Man kan få det billigt. Se, der er 9000 serie her. 9000 serie Asus til en halv gigabyte RAM til 100 kroner. Sådan noget, men så kommer der altså forsendelse af alt muligt i, og så skal man til at skrive frem og tilbage med dem og aftale og udlevere e-mail og mobilnummer, de skal bruge til alt det der. Til DAO og hvad hedder det, GLS og sådan noget der. Så der er 9800 kort, topkort til 100 kroner. Det er sådan noget, man kan købe og teste med 1 GB RAM. Men så de der 2, 3 og 400 serier er nok meget hurtigere, så man skal gøre ikke nogen mening at købe dem. Så 125 kroner. Så der er GeForce 200 serier. 1 GB RAM, 150 kroner, men det bliver jo mange tur. Jeg skal begynde at købe de der gamle grafikkort op og skal lave sådan en samling og sådan. Det kan også blive over 10.000 kroner. Jeg skal nu så have sådan en samling af forskellige så til at lege med. Så der er 550, men så har jeg lidt forskellige. Det er så 50 af det med. Det sidder 50, 60, 70, 80, hvor 80 er de bedste. Sådan var det i hvert fald i den højre. Altså et 60-80, eller 780, eller 980, eller 1080. Men 1080 koster så bare 2.000 kroner eller mere. Så selvfølgelig også købt, så der er et gammelt GTX 660 kort, 2 GB RAM for 200 kroner. Så det er jo ikke dyrt jo, så, men det bliver hurtigt mange tusind kroner, det gør det. Så det er så 600 serie, det er sådan et, der kan sidde på det der, men så skal lige skal 700 serie, så der er 560 her. 200 kroner. Der er et 4, der kommer lige, jeg skal lige tjekke min mobil. Det er så et pakke. Der er en pakke til mig der, med nogle flere, det har så glemt. Klokken er 1, så ved jeg, det gider vi ikke, det er lørdag, vi gider ikke mere nu, for så skal jeg tøj og styrt ud, jeg tror de lige var lukket. Sidst måtte jeg jo helt ned til Virum og hente. Se, der er 700 serie her. 37-200 kroner der. Så skal nok op i, men de er så 760 og 70 og 780 er det højeste. Se, der er 600, så godt købe, skal have en masse af dem. Men ikke nu, hvor der er 650 serie til 200 kroner. Jamen, skal jeg nå til at lege med til de der gamle, men jeg har jo ikke evner til det. Jeg kan jo ikke bygge nogen computer endnu. Så mangler også kabinetter og strømforsyning og sådan noget. Mangler også 750, 2 GB RAM, 250 kroner. Så man køber man 20 forskellige af dem, så bliver det jo hurtigt 5-6.000 plus fragt og sådan noget. Det bliver hurtigt 10.000 kroner. Det gør, at der er 730 sag. 250 kroner. 2 GB RAM. Det er heller ikke alle, der gider at sende. Det er ikke alle, der gider at sende også. Se, der er et 770. Se, der står sendes ikke, så det er ikke alle, der gider. Så det er lidt nemmere, hvis man havde en bil, og så skulle man ligge og køre rundt. Så der er 750 kort, 250 kroner. Et 570.
så nogle af en, der er originale æsker til, som man sådan ligefrem skal samle og lave sådan en udstilling, så man kan få æsker med sådan noget. Altså, jeg har jo ikke penge til det. Jeg er på førtidspension, jeg skal ikke bruge pengene resten af mit liv til gamle grafikkort og til det der PC historisk museum. Det kommer så nok kun til at eksistere på min YouTube-kanal som et eller andet mislykkes idé. Jeg har jo ikke penge til det. Jeg er jo på førtidspension og har kæmpe gæld og sådan noget. Jeg vil gerne ud og rejse, spise og i byen og sådan noget. Så der er et 710 kort her. Det er så bare, skulle bare være 760. Der er 750, det er så til 400 kroner. Så der er også 1050. Det er spørgsmålet, om der står kortet og solgt. Der er også spørgsmålet om, og det kan sidde de der gamle, så sådan nogle ting med 60. Sidste, der er 67. Det skulle så bare være 77 eller 87. Se, der er de der 1050 til 400 kroner. Se, der er et 770 kort i lidt højt. Det skulle bare være 87. Det er næsten højst. 87 er det højeste. 87 med 4 GB RAM på. Så der er et 460, så der er 970, men så er vi oppe i 500. Og der har vi et 780, der har vi et topkort der. Et Asus 780, 3 GB RAM. Men der er noget med, at blæser, jeg har været inde og læse på det, der er noget med, at blæseren larmer. Nogle gange virker, men nogle gange kan de der, de kan larme. Så man, når de skriver, at man skal købe det, står de og larmer og rasler og sådan. Når de ligefrem skriver, det gør jeg, så er der ingen grund til, at man bruger at købe det. Så må man vente til, der kommer en anden ind og skriver, virker perfekt og lydløst og sådan noget. Men de der 1050 kan man få for 500 op efter omkring der. Men så er der åbenbart, der er en 8, men der er ikke rigtig noget, der hedder 800 serien, men der er en, der er skrevet her. Der er ikke noget, der hedder GTX 800 serie. Men et grafikkort er altså ikke billigt, og heller ikke de gamle der, for der er så også andre end mig, der er andre folk, der samler på sådan noget. Der er 1060 kort til 700 kroner. Så er der et Asus ROG Strix, de der Gamer Edition. Det er sådan en gammel 500 serie, men det er så 700 kroner, så det bliver hurtigt. Det kan sagtens koste 1000 kroner som gammel kort eller mere. Så der er 1060 kort til 800. kort med 6 GB på til 900. Så på spørgsmålet om de kan køre så 1070 er så bedre, så 1070 koster 900 kroner. Så det er sådan de kraftigste man kan få under 1000, det er de der 970 med 8 GB, dem kan man få for lidt under 1000. Men de der 1080 bliver så endnu dyrere, så begynder man at kan få sådan nogle 1650 for omkring 1000 kroner, kan man få de der GeForce 1650 og 1660, som der er her, så er 1000 kroner der. Et 1650 kort med 4 GB RAM, der er et topkort i 900 serien i 980 med 6, det er topkort. Det har været et dyrt kort engang. Det er et topkort, det er spørgsmålet, og det er sådan en, skal man også have, men det er så lige 1000 kroner. Der er et 1650 her også. Der er de der 1660 med 6, så kan man lige så godt gå efter 1670, nej 1060, 1060 kort til lidt over 1000, der er så 8 GB, så skal vi hellere købe et 1070 med 8 GB RAM, når vi er deroppe til 1000. Så, men gode topkort er alt, koster altid noget, der får, der er 1060. Så der er både, nej, der er 1650 og 1660, er det jo bare noget, hedder. Men der kan man gå ind og... Så der er 1660 kort til 1100.
Og så er der også 2000 serien. Så er vi deroppe, at man kan begynde at få de der 3050. Man kan få de der nye 3050. Så det er 1200 kroner, så begynder de der 1500, begynder de der. Så der er et 2060 til 1260. 2060, og det hedder så 2060 og 2070 og 80, tror jeg. Det er ikke noget, der sælger, men så hedder de der 30, 50 og 3060, begynder man at kunne få der. Men de koster jo lidt over 2.000 for nye, 2.500 for nye, så klart man kan godt få dem brugt for 1.500. Så men de der 1080, de dyre, de koster helt op til 2.000 og mere. Så der er et 1070 Rock Strix. Så der er et 1080 kort her. Til 80 med 8 GB til 1500. Så er der sådan et 1070 8 GB til 1500 kroner. Så begynder det altså at koste, så er der sådan et topkort også, et 980 Ti 6 GB, det er så topkortet for den serie der, for den tid af. Når det er det, så begynder de altså at koste, som den der 780 Titan, tror det hedder, 780 Ti Titan, sådan nogle specielt, til sådan nogle samlerkort. Se, der er et 2060 kort her. Se, der er et 1070 kort her til 1700 kroner. Så er der altså et 1080 kort her til 1800. Så kan man også få 2000 serien. Men de der 1080 med 8 eller 11, de skulle være lige så hurtige som nærmest de der 3050 og 2070 og så. Men der er nogen grund til, at den høje serie, de kan noget mere. Der er noget på, som de ikke har, de ældre serier. Så vil jeg hellere købe en 3050. Jeg vil hellere købe en 3050 end en 1080, tror jeg. Men bedre det at gøre det, så der er 1080 her til 2000 kroner. Det er altså bedre at købe et brugt 3060 kort, fordi de har altså nogle andre ting på, teknologier, som ikke understøtter som sådan kort som det her. Så men man har, så har man sådan en ældre gamercomputer, man gerne vil gejle helt vildt op med de dyreste dele for den tid, så kan man købe, bruge det, og har penge nok, så kan man bruge 10.000 på det. Der er ikke nogen, så er der 30-50-2.000, men det er altså ikke billigt, for det nye pris er måske nærmest 2.500 eller under 3.000. Så det er der i hvert fald ikke billigt, 2.000. Så man skal bare helt op på 2.000 for at få noget 30-50, man kan også godt købe nyt, det koster over 2.500 eller sådan noget. 5, 6, 7, 8, 200 koster. Nå, der er 2070 kort til 2.500. Så der er 3060 kort til 2.500 der. Så sådan noget man køber. Men det er jo så mange penge også. Der er spørgsmål om, om man tør gøre det. Og fordi der kan jo være fejl på sådan noget. Og man gider at betale så mange penge brugt, bare for at spare 1.000 kroner eller sådan noget, eller 1.500. Så det er ikke altid, man skal gøre det. Så der er et topkort for den tid. Et Asus Turbo GTX med 11 GB RAM. Det er sådan super topkort. Så det kan man spille nærmest Cyberpunk med og sådan nogle spil, hvis man har 32 GB RAM. Og så 32 eller 64 GB RAM, sådan 1080 med 11 GB, og sådan en quad-core høj, så kan du nærmest spille Cyberpunk. Og
Den er i hvert fald langt hurtigere end min computer, så der er 60 kort her. Det er så mange penge. 3 tur skal man sælge det til et eller andet fremmed unge mand et eller andet sted, og så håbe på hovedet, at man får pakken. Man kan ikke gøre noget som helst. Nej, så skal man... Det er bedst at have en bil og køre rundt og få varerne og putte pengene i hånden på dem og få varerne. Så 3.000 kroner. 30-60, så. Ved du hvad? Nu stop klokken ned og lave noget andet. Luk det. Klokken 1, så tror jeg, kan hente. Jeg kan prøve, jeg kan prøve at tage noget tøj på, så jeg kan nå at hente den par. Jeg tror ikke, jeg kan gøre det, men jeg må droppe det, fordi jeg bliver for stresset af det her. Så der er så mange videoer. Der er så 2 timer og 20 minutter. Men det er så sygt del video, det her. Så må pakke det sammen igen. Så får det uploadet, så en time at uploade det her. Jeg vil pakke det samme, og så vil jeg droppe og hente den der pakke med vent til næste uge. Mandag, så er jeg noget at lave mandag. Sluk her, så går jeg upload det her, så går jeg sæt igen. Så. Nej, det er ikke nu. Ikke nu, jeg skal bruge mange tusind kroner. Jamen, så skulle jeg så hellere købe en gammel computer på LGA 75, som der har jeg muligvis i forvejen allerede, hvis jeg nu kunne få lov til at få en skærm. Jeg har muligvis kunne godt være en LGA, hvis det der er en Pentium. Hvis det er en Pentium Dual Core eller sådan noget. Det kunne godt være fra 2005 eller sådan noget. Kunne godt være LGA. Jeg har det allerede måske i forvejen. Så, men nu vil jeg uploade det her, det 7-del video.